Hej og velkommen til Counter-Strike Source. I dag det er mig og Jynne spille lidt Counter-Strike Source. Jeg går lidt Sepmitech. Og vi har besluttet at lave et knife battle. Det kan være der kommer noget andet sådan lidt senere. Men ja, sådan her til at starte med. Og vi begynder nu. Yeah. Skal det ikke være sådan en specielt sted vi mødes, så går jeg bare helt amok på hinanden? Vi skal sgu bare finde hinanden. Spy, halløj så. Tis, numse, halløj. Der var du. Jeg kan høre dig. Nej! Hvordan kan du gøre det? Du er så tavlig. Hvis du højreklikker, så står du her kraftigt. Ja. Det vil jeg godt. Og du plukker mig ikke med våben, så går jeg helt over. Ja. Jeg havde også noget, der cheater. Cheater? Ja. Okay. Man må ikke plante bomben. Og så? Ellers er det ikke sjovt. Det er sjovt med knife battle. Okay. Man må gerne købe rustning. Man må gerne købe rustning, men man må ikke købe. Nej. Må man ikke købe rustning? Ej, lortet. Nej. Ja, hvis du planter bomben, så bruger jeg våben. Du vælger. Så gør jeg også. Nej, du gør. Ej, det er så tavligt. Hvor er du, Jynne? Jeg er over ved Bjørn. Tak for hjælpen. Selv danke. Du lader have dumt. Selv danke. Hallo. Ja. Nej. Ja. Så håber jeg på... Ej, jeg har lyst til at købe rustning. Okay, så gør det. Så kom jeg til at købe lidt rustning. Lidt for meget måske. Kom du lige til. Det var ikke noget. Okay, skal vi mødes et sted igen? Ja, på A. Ja, hvad? Ja. De der to er en dejlig bane. Jeg kan se dig. Kan du? Ja. Let's go! Hallo, mand! Asshole! Du cheater! Jeg køber en M4. Hvis jeg kan finde ud af det. Kom an. Jeg er ikke. Nu skal jeg lige købe noget. Du skal ikke sige noget, mand. Så kører vi væk. Nu har jeg købt rustning for alle mine penge. Nej! Ja, du skal fandme ikke cheate. Jeg sagde det til dig. Nu kan jeg tagge med håndpistol. Den totalt nubede håndpistol i hele verden. Ja, så kører vi. Jeg har lige brugt alle mine penge. Nå. Så kan det gå. Kan det bare med headshot i jorden. Kommer bare. Jeg har de sygeste våben. Jeg har de kraftigste våben i Counter-Strike. Jeg er også det kraftigste våben. AVP. Gæt, det er... AVP. Nej. Eagle. Det er bomben. Nej, hvor er du dum. Hvor er du dum. Jeg nakker dig så meget. Hvor er du irriterende. Jamen, jeg kan godt lide, når du kommer hen til mig. Selvom det er lidt ubehageligt. Så kan jeg godt lide det. Nej! Ja, jeg har AVP, så du skal ikke sige noget, vel? Jeg har en newbie. Ej, mor. Så kommer bare kommentaren tilbage. Det er du altid. Nej, jeg når det ikke. Headshot. Yeah, jeg tager ud centimeter. What a pro. Så fik jeg mine penge tilbage. Jeg har ikke råd. Okay. Gør jeg bare sådan der. Nej, det kan jeg ikke engang. Så må jeg leve med lort. Nu kommer jeg nakker. Kom bare. Skal prøve. Ja, vi er stadig alene. Har du købt en ny gun, kan jeg se?
Nej, Sunbreak! Jeg nægter at gøre noget. Jeg nægter simpelthen at gøre noget. Okay, Men løg på. det bliver dejligt for YouTube at se det. Undskyld YouTube, jeg hader bare Jønne lige nu. Jeg kan nemlig ikke nå det Fusion. Fuck af med dig. Nej, jeg var så tæt på en efter. Har du nogle andre bedre? Nej, jeg havde ikke råd. På grund af dig. Hey, Så må jeg tage sådan en her lorte shotgun. jeg synes kun det er sjovt spil, når jeg vinder. Det er sådan lidt. Ja, totalt taber. Ikke for noget, men... Nej, det er helt i orden. Det er bare det mening. Så er det meget sørgelig mening. Mit liv er så sørgeligt. Ha! Nice tag. Så sætter jeg også lige mit liv ved siden af. Men du har lige givet mig et spor. Tusind tak for det. Det er slet. Okay, nu ved jeg bare ikke, hvor du er gået hen herfra. Okay, nu ved jeg, hvor den er. Jeg kan godt nå. Jeg har bare hørt den sounds. Ja. Hvor er du? Idiot! Jeg tænkte shit. Er det ikke Jamen, jeg er totalt noob lige nu. Det er helt vildt. Det gør ikke noget. Ej, hvad er det for noget? Det er en bil. Oh my god. Hver gang jeg slår dig ihjel, så vil jeg spray med tag. Det gør jeg også. Jeg har fundet ud af, at det er en herregod kombination. Jeg har shotgun og Deagle. Eller en eagle og en rifle. Elsker rifler, især en 4. Ja, jeg kan godt lide den her rifle, fordi at eller havlgevær hedder det, fordi at den er sådan semi-automatisk. Eller næsten fuld, fordi man kan bare holde den nede. Jeg hader lortegun. Nej, nu står det her. Nu er til forfra. Ej, hvor er det noget. Jeg går i seng. Går du i seng? Jeg kan ikke lide, når jeg ikke kan høre dig. Kan du ikke høre mig? Ej, jeg kan ikke lide det her. Ej, jeg kan sgu heller ikke lide det. Det er sådan helt... Hvad kan du bare skrive med? Yeah, oh my god. Det er for sig. Til dig. Fordi du er kvej. Eller noget. Kærlighed. What the fuck? Oh my god. Blev du nakket? Nå ja, det gør du. Så kan jeg nå til Fusion. Wow, så kan du lære det. Du er aldrig. Det skal bare være sygt. Nej, jeg kan ikke lide det. Yeah! Jeg fik min elskede gun. Skråstreg rifle. Undskyld YouTube, jeg kan godt lide at spise frugt og grøntsager, mens det er, at jeg spiller computer. Det er sjovt. Lær det, mand. Jeg bør have mange penge. Det gør jeg også. Tro mig. Jeg tror det. Tro mig, man. Jeg svæver mit hjerte. Piranhasmør. Jeg er ikke så noob mere. Kør det bedre for mig nu. Nej, du skifter hele tiden. Der er dit svage punkt. Og plantebombe. Nej. Det kan du ikke lide. Nej. Og det kan du ikke. Nej, jeg kan ikke lide det. Nej, jeg kan ikke lide det. Ui. Jeg kan ikke lide dig mere. Du taber nu. Jeg kan ikke lide dig mere. Det dårlige er, at man ikke kan se sin modstander på kortet. Ja, det synes jeg faktisk er meget dejligt. Ja, det er meget dejligt, men altså nogle gange, så man bare lyst til at bare gå berserk på markeren, så. Jeg kan høre dig. Oh my god.
Jeg kan godt lide min M4. Giv mig den der. Hvorfor går du med mig? Fordi så kan du få et våben. Nej! Ja, tak for det, mand. Nå! Nej, nu mister vi et våben. Seriøst. Hov, forkert tast. Nej, forkert tast igen. Jesus. Seriøst, det ved jeg ikke. Jeg gider seriøst ikke det her. Fordi jeg blev nødt til at gå tag med håndpistol. Det gør jeg også. Jeg kun udgang. Skal vi ikke lave en knife battle? Nej, det gider jeg ikke. Du cheater bare. Yeah. I know. That's fantastic. You are nuts. Fantastic. Wow. Nej, jeg skulle have sat mit spray, da jeg havde nakket dig. Husk det hedder spray. Jeg glemmer det hele tiden. Nej! Det er dit specielle, når du har lortegun, så planter du bomben. Ja, så er jeg sikker på at få det. Og så fast. Oh my god. Jeg kan godt nå det. Hvis jeg tror på det, kan jeg godt nå det. Jeg glemte at købe rustning. Du dør alligevel ikke. Jeg kan godt nå det. Undskyld YouTube. Nej, hvor er det Undskyld YouTube, jeg spiser. Jeg kan ikke lide det. Ja. Nej. Jeg fik penge for at tabe, lol. Ja. Ej, hvor lol, jeg fik penge for at tabe. Det er nok fordi jeg planter bomben. Så jeg var et nyt rum. Den kører vi. Så kommer jeg med Galil, mand. Oh yeah. Hvad kommer du med? En Galil. Altså en Gale. Ikke en Gale, men en Gale. En Galil. Sådan en, ja. Pæsyg gun, jeg også bare Black Ops. Jeg spiller ikke Black Ops. Jeg spiller bare Counter-Strike og Team Fortress 2 og Minecraft. Også mig. Og så spiller han også Black Ops og... Nej, men jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke spiller det mere, det gør jeg bare. Nej, det er fordi, at nu spiller man ligesom bare noget andet. Ja. Jeg kan høre dig. Ja, du kan høre mig. Og jeg kan høre, at du var ved at plante bomben. Fik jeg dig? Ej, hvor nice. Jeg kan ikke lide. Nej, jeg bruger M4. Det er 5-4, ellers er det 4-3. Nej, du kan ikke få det, fordi at du er T, så kan du ikke få det. Det er derfor, jeg gerne vil være på CT. Ja, men det er også det, jeg er vant til det her. Jeg kan ikke lide det her. Skal vi bytte lige om lidt? Nej. Okay, det er den. Nej, jeg yber lækker. Bare fordi du ved, at jeg vinder i den her runde. Så kan du ikke lide det mere. Nej, jeg har 8 point. Ej, hvor nice. Hvor vil du? Nej! Det der vil jeg. Du har dobbeltgun. Ja, og nu har jeg også din gun. Det er det. Du er her heldig. Jeg kører den bare igen. Nå, jeg er ikke råd. Jeg elsker det. Hvis man bliver helt glad, når man har vundet en runde, så får man lyst til at spille mere. Skal vi spille den sidste runde, så tror jeg også, at vi skal stoppe for i dag. Jeg har fået her mange minus points. Har du? Jeg har fået det. Har du er 1 point, du er 1 point. Ja. Det er ikke så godt. De der to, det er sjovt at spille med. Jeg skal slutte af med en knife roll. Okay, skal vi gøre det? Ja, jeg kan se dig. Det er svin! Var det ikke live for vi lavede? Ja, men det okay, nu er det knife for. Og ingen cheater. Lige bortset fra mig. Ej, luk røven. Jeg gider ikke spille med det. Okay, spiller vi normalt, eller hvad gør vi? Knife? Vi mødes med B'eren. Okay. Den er også fedest at kæmpe med. Ja, den er størst.
på en anden måde. På en eller anden måde. Jeg tog bare den lange vej til Tanderen. Jeg valgte ikke at gå tilbage for at tage den korte vej. Jeg valgte at tage den lange vej. Du kan se mig. Jeg kan i hvert fald se dig. Det var cheat! Nej, din Du skal ikke gøre mig noget. Du kører Nå, men tak for i dag, og vi ses en anden gang.